Hey, dig pige med håret. Prøv lige at se, hvad jeg kan. Opposite. Harry, er det noget mellem jer to, eller hvad? Fils, skat. Det er altså rigtig, rigtig dårligt for din holdning, det der. Tak. Sig efter mig. Ohøj. Tror I kan finde ud af det, hva'? Ohøj. Det kan vi da ikke finde ud af. Stilhed. Jeg må så konstatere, at I ikke klarede opgaven. Frikvarter! Trap, tramp, trap, tramp, tramp, trop, tramp, trap. Fuck. Harry? Hej, vil du ikke lige høre en vits? Jeg har lige lært den, og er faktisk rigtig god. Selvfølgelig. Okay, her kommer den. Vil du høre en vits? Burger. Ja, den var da god. Ja, altså, men du skal måske lige øve dig lidt mere på at udtale den og sådan noget. Forstår du det, Harry? Ja, okay så. Du ligner da bare også lort. Harry, nu skal du være fucking ærlig. Har du taget mit Pokémon-kort? Det lå på min seng i morges, og nu er det væk. Hold kæft, idiot. Det var mit bedste kort. Harry. Hvad ved du? Jeg elsker kage. Med hindbær. Ulala. Hej.